til at ordne, så hesten har det godt. Her er jeg ved at tømme kloakken til vandspildtåret for mudder og sand. Det her det er sand fra vores sandfold, som bare blev til mudder. Hallo, Sif. Og det er bare hårdt arbejde. Og det gør vi jo for, at hestene skal kunne få skyllet ben. Alt skal være ordentligt. Så hestepiger, de skal kunne meget. Over and out.